Okay, alle folk siger, at jeg er sygt mærkelig for at spise det her. It's this one. Det smager fucking godt. Det smager... ærligt, det smager fucking godt. Okay, de er ret store, og så skal jeg lige så spise dem på sådan... Det er lige så godt. Det smager røvgodt. Og sådan, kan nogen please fortælle mig, hvad det er? For jeg ved ikke, hvad det er, og det er sygt fucking nøjeren. Og det er mest nøjeren. Hvad er det der? I don't know what that is. Men det smager... Man kan købe det i mango, og jeg tror, det koster sådan 50 kroner eller sådan en her. Sådan ret dyrt også. Hvad er det her? En eller anden oversæt. Jeg ved ikke, hvad det er, der står. Iangla kuluglagla. Weinbachhaken. Lahaha tursu. Hvad er det her? Jeg forstår det ikke, og jeg vender ikke. Hvad er det? Please tell me what it is that I'm eating all the time. So like, jeg ved, det er lidt sundt. Jeg tror, det er en grøntsag, men jeg ved det ikke. Det håber jeg. Alright, tell me what the fuck it is that I'm eating.